Jamen, tak for introduktionen, Uffe, og velkommen til New Circle Movement. Vi er en gruppe mennesker, som har fundet sammen for at udforske nogle spørgsmål, som vi finder rigtig vigtige. Og det er blandt andet, hvad er demokrati egentlig for en størrelse? Og hvad er egentlig det gode liv? Og hvordan får vi indrettet det her samfund, så flest muligt får det bedst muligt? Og herunder, hvordan får vi fordelt vores allesammens ressourcer på en retfærdig måde? Og ikke mindst, hvordan får vi skabt et endnu mere kærligt samfund? Og noget af det, vi er optaget af, det er blandt andet, at det gode liv det handler om gode relationer. Det handler om gode fællesskaber. Vi tænker, at et liv i ensomhed er ikke trivsel, men at være en del af nogle fællesskaber, skabende fællesskaber, det er noget af det, vi forstår ved det gode liv. Så taler vi en del om i New Circle Movement, og hvis jeg skal lave sådan en 3 kernepunkter, som er noget af det, vi gerne vil gøre mere af, så er det tanken om et mere direkte demokrati. Altså et lokalt direkte demokrati. Så på den måde kan vi give civilsamfundet en større stemme, end vi har i dag. Så vil vi rigtig gerne give alle mennesker, rig som fattig, mulighed for at skabe nogle projekter. Både egne projekter, men også til del i andres projekter. Og ikke mindst vil vi rigtig gerne trække det her samfund i en lidt mere nærværende og hjertelig retning. Så er jeg nødt til at briller på en gang, men så gamle er jeg blevet. Nu får jeg se, at jeg tager med. Og man kan sige, demokrati, det har vi jo allerede. Bare ved at stå i den her sal, som jo er et fuldstændig fantastisk rum, og få lov at tale om demokrati og repræsentativt demokrati, eller det nære, lokale demokrati, er jo fantastisk. Og vi tror på, at det her direkte demokrati, hvor den enkelte borger via et engagement i sit eget projekt, eller i andre menneskers projekter, vil kunne få en mulighed for at præge sit lokalsamfund, eller hele den verden, som vi alle sammen er en del af, i en lidt mere bæredygtig og lidt mere medmenneskelig retning. Og derfor har vi oprettet en digital platform, og det vil vi en hel masse mere om. Det er også et digitalt mødested, hvor man får mulighed for at præsentere sit projekt, sin idé, sin vision, og på den måde få det synliggjort direkte på hjemmesiden. Og så vil man via en elektronisk stemmeseddel kunne stemme på enten sit eget eller et andet projekt, og på den måde få så det er faktisk ikke en selv, men fællesskabet, der bestemmer, hvilket projekt, der skal tilføres energi og penge. Og man kan sige, at der er allerede et projekt, der kører og kører rigtig fint. Det er TUB, som Tanja vil fortælle lidt om senere. Det er et spirituelt filmcenter på Nørrebro, hvor der er 600-700 medlemmer, der er også nogle af her i aften. Og det er et rigtig skønt sted, hvor der blandt andet er fokus på det her med at træne. Hvad vil det sige, det her med at være nærværende, og hvad er det nære, og hvad er hjertelighed og menneskelighed? Det er jo nogle store, flotte ord, men vi kan faktisk også træne det i praksis. Det gør vi blandt andet. Der er ved at blive skabt et TUB-center i Aarhus, og vi håber, at det spreder sig rundt i landet, og måske i verden, hvis det går godt. Så vil jeg sige, praktisk er der ikke på alle stole, men rundt omkring er der papirer og blyanter. Og der må jeg meget gerne vil sige, det I kommer til at høre nu, I vil sandsynligvis på et eller andet tidspunkt sige, hvad, det forstår jeg ikke, eller det var noget mærkeligt noget, eller måske provokeret. Alle mulige ting, det jeg kommer til at sige, I kan se, hvor jeg sige, wow. Er I meget velkommen til lige at notere det, men også gerne vente til efter pausen med at dele de her spørgsmål. Så skal der kommer tid til det.
ellers vil jeg egentlig bede jer alle sammen om at tage en rigtig dyb vejrtrækning. Helt ned og rive. Og både fordi det er altid en god idé at trække vejret dybt, men dels også fordi, at jeg kunne godt tænke jer, at I lyttede til det her, I kommer til at høre nu med så åbent et sind og så åbent hjerte, og med så stor nysgerrighed som muligt. Så der bliver plads til den del også. Og lige nu. Tak for ordet, Skåle. Tak for det, Hanna. Jeg prøver at tage det her. Vi har den første halvdel, og så har vi den anden halvdel. I første halvdel præsenterer jeg modellen. Den her model for et tillidsbaseret samfund. Og så vil Tanja dele om det her center, som handler om sin kvinde. Og så anden del er altså refleksion og spørgsmål, og vi regner med cirka en times tid til refleksion og spørgsmål. Måske 3 kvarter med god tid i hvert fald. Jeg kan lige som starten på anden del, der har vi fået besøg af Peter Weinreich, som vil dele hans vinkel på modellen. Den tillidsbaserede økonomiske model, jeg vil komme ind på de her tre ting. Hvad er perspektivet i modellen? Hvor udspringer den fra? Hvad er selve modellen? Og til sidst, hvordan kan vi lave en global implementering af den her model? Og for at starte med perspektivet, så er det udspringer fra et sted, som er svært at sætte ord på. Man kan sige, heldigvis er det jo ikke alt her i verden, som man lige kan sige bim bam bunden, sådan er det, og nogen kunne måske godt tænke sig, at man kunne det, men det kan man heldigvis ikke, vil jeg sige. De ord, man så kan sætte på det alligevel, ud over det her billede på det, det er, at vi er i en transformationstid. Og vi kender det fra, set udefra, så kan man se en sommerfugl, en larve plus en pugle og plus en sommerfugl. Det er sådan til at forholde sig til på en eller anden måde, fordi der kan man sådan se, hvad der foregår. Hvis vi som fælles organisme er midt i en transformation, så er det lidt svært at finde ud af, hvad foregår der. Men det er der alligevel nogle vinkler på. Og jeg vil give nogle forskellige perspektiver på det her. Der er for eksempel, nogle af jer kender Burning Man, som startede i USA. Og en gang om året i Nevada-ørkenen, der samles omkring 70.000 mennesker. Og det er over 6-7 dage, så vidt jeg ved. Og så bygger man sådan en hel landsby op. Man har det med, som man skal bruge. Og så interagerer man der på nogle andre præmisser, end man ser ellers i samfundet. Og så når det her er slut, så tager man piller man alt fra hinanden igen, og tager tilbage til samfundet, kan man sige. Og det er ikke kun i USA, nu er det over hele verden. I Danmark var der en afspejling af det her i sommer, og det er mange steder i verden nu, at det foregår. Så er der en engelsk udsprung i England, Transition Towns, som handler om bæredygtige fællesskaber i byer, og hvordan kan man involvere de lokalbefolkningen i byerne. Også et initiativ, som er i gang. Og alt det fælles for de her, jeg nævner her, det er på tværs af landegrænser, og det er udsprunget fra det sted. Og det er, man kan sige ord som, det er selvorganiserende, det er tillidsbaseret, og først og fremmest så er der sådan en vibe over det, som ja. Så er der Circular Economics også, og det er Charles Eisenstein, hedder han, som har startet den. Den handler om bæredygtig økonomi, hvordan kan vi nytænke det økonomiske system. Også en stor inspirationskilde. Rainbow Gatherings foregår også over hele verden. Teltmøder har eksisteret i årtier og
køre stærkt videre. Og de her ting, det er jo mange ting, hører man ikke om i massemedierne, men det er nogle ting, der foregår, og de er meget, meget vigtige i forhold til den her transformationstid, vi er i med. Som måske også kunne bruge udtrykket, det er sådan en kollektiv hjerteåbning. Så der er mange flere end de her eksempler, jeg har nævnt. Og et eksempel mere, som er i en anden boldgade, det er de her kryptovalutaer, som vi nu ser, som også har en klang af noget nyt, fordi det går på tværs af landegrænser, og det er selvstyrende på en måde, det er selvorganiserende, og det er sådan ligesom svært at have, for en person at have kontrol med det, kan man sige. Så forskellige refleksioner, og man kan sige, det er to systemer, som vi er i samtidig, som vi ligesom opererer i. Man kan også tænke højre og venstre hjernehalvdel, man kan tænke hjertet og hjernen. 2 ord, man kan sætte på det, er et kontrolbaseret og et tillidsbaseret system. Og nu laver vi en forsimpling her, hvor man måske kan få en smag af, hvad handler de her systemer om, hvordan afspejles de her systemer i mig selv. Fordi vi har alle sammen et ben i den ene lejr og et ben i den anden lejr, kan man sige. Og de vinkler, nu hopper jeg lige en takt tilbage, de vinkler, vi lige vil tage på, det er, hvad er det, der er vigtigt, altså hvad er det, vi vil passe på og nære i hvert system. Hvad forstår vi ved et godt liv? Hvad belønner systemet? Hvilken overbevisning, eller et eksempel på en overbevisning, der er i systemet? Hvad er valutaen, pengeenheden baseret på? Hvad er robusthed i de her systemer? Og hvilken vision er der i systemerne? Hvis vi starter med det kontrolbaserede, så er det, man skal passe på, og det, man skal nære, det kan man sige, det er min opsparing. Og det, man forstår ved et godt liv, det er mange penge. Husk, det her det er en forsimpling, men det er en stærk tanke derude. Og så er der en belønning. Hvad bliver man belønnet for? Man bliver belønnet for at spare op, fordi i det her system er der også det her med, at penge avler flere penge. En overbevisning er, jamen det bedste, det er faktisk, at jeg gør det samfundet eller omgivelserne forventer af mig. Og hvis man har samfundet meget ind under huden, så er der måske til sidst ikke rigtig nogen forskel på, hvad er det jeg vil, og hvad er det samfundet vil, og så har vi det her firmandsmand, kunne man kalde det måske. Valutaen er baseret på tanken om uforgængelighed, eller guld, kan man sige. Der er en tanke om, at det her det er mine penge, jeg kan grave dem ned i haven, eller jeg kan sætte det i min bankboks, og der er sådan, penge har en klang af noget uforgængeligt. Robusthed i det system, det er at bide tænderne sammen, og så gøre det, som skal gøres. Og visionen for det kontrolbaserede, det er et stærkt imperium. Og der er ikke noget galt i den her kontrolbaserede system. Meget af det er mega vigtigt. Det der er galt, eller hvad skal man sige, det der er problemet, det er, hvis det er ubalanceret. Så der er brug for det tillidsbaserede system, som heldigvis er her, til at balancere det. Hvor det, vi skal passe på, og det, vi skal nære, det er autenticitet og fællesskab. Hvor et godt liv, det er meningsfyldte relationer. Og man bliver belønnet for at skabe noget sammen med andre, og man bliver belønnet for at være kreativ. Og der er en overbevisning om, jamen, det bedste for alle parter, det er, at jeg følger mit hjerte. Og valutaen her er baseret på fællesskabets ressourcer, inspireret af naturen, hvor produkter fra naturen er forgængelige, men hele tiden kommer også. Robusthed, det er en evne til at mærke ind, og så sige til og fra, ud fra hvad man mærker. Og visionen her, det er en sund indre kerne. Be the change you want to see in the world, kan man sige. Man skal starte med sig selv. Et andet billede, som sagt på det, kunne være det kontrolbaserede af hjernen, erfaringsophobet visdom, og det tillidsbaserede af hjertet.
hvis man skal sætte et billede på det kontrolbaserede, så er det ham her, fyren her, som har håbet en masse korn op i hans lagerhal. Og et billede kunne være på det tillidsbaserede. Jeg ved ikke, om I har prøvet den her stoleleg med 4 stole, hvor det er faktisk en ret fed oplevelse. Den der øvelse som eksempel kræver, at man skal stole på hinanden, og man læner sig ind i fællesskabet, og man opdager, at vi kan noget sammen, som man ikke kan som enkeltperson. Så er sagen sådan, hvis de står alene, så er det kontrolbaseret. Det kunne man spørge, er det ikke rimelig dumt at håbe en masse korn op, og det er ret skrøbeligt system, og nogle gange er man nødt til at brænde en masse korn af, fordi det sænker prisen på korn, hvis ikke man brænder det af, og sådan nogle mærkelige ting. Så det er som om, når det kontrolbaserede kører af sig selv, eller kører af sporet, kan man sige, så er man ved at save den gren over, man sidder på, så det kunne man godt kalde dumt. Tilsvarende, så kunne man sige, at det tillidsbaserede er det ikke lidt naivt, nu her, hvor tage på rainbow gatherings og tage på spirituelle festivaler og lave sådan nogle stoleleje. Der er reelle problemer i verden. Altså, hvad er det for noget? Så derfor er de her 2 systemer nødt til at arbejde sammen. Hvor at der faktisk er fornuft i det kontrolbaserede system. For ham fyren der, han har tænkt på, at nu er det sommer, og det på et tidspunkt bliver det vinter, og jeg skal have noget korn i mit lager til mig selv og min familie. Det tillidsbaserede system, der er lige pludselig en kollektiv intelligens, som kommer igennem, når man tør at læne sig ind i det her felt. Og det er sådan noget, man skal øve sig på og opdage, hey, nu gør vi, det virker sgu igen det her, ikke? Altså, det er sådan, vi skal ligesom omprogrammere vores hjerne til at have tillid til, at det fungerer fællesskab. Så det har nye, der er ved at ske nu, det er de her forskellige Burning Man, Rainbow Gatherings, tænkmøder, de har kørt i lang tid, og de har været meget flygtige. Man har mødtes, og så efter 6-7 dage, nogle gange kun 5 dage, så har man taget det hele lejren ned igen og ud i det kontrolbaserede samfund igen. Det nye, der er ved at ske med moderne teknologi, det er, at der er nogle byggeklodser, som er begyndt at vise sig. Og de byggeklodser er sådan set basalt til, hvem gør hvad, hvornår. Og det lyder, altså hvem gør hvad, hvornår. Og når vi gør de her ting, så kommer der nogle ressourcer ud af det, og hvordan fordeler vi de ressourcer. Altså det er sådan set ikke mere kompliceret end som så. Og når man sidder ude i en skov, og det regner, eller sammen med nogle andre, så finder man ud af, hvordan får man ly, hvem laver det, og hvem laver mad. Altså, der er kommet nogle redskaber til det, og et redskab, det er så det, vi præsenterer her, hvor vi bruger internettet til det. Og her på newcirclemovement.org, der er vi 639 medlemmer, og mig som er logget ind her, jeg har 378 vanddråber, kan man se oppe i hjørnet, og det er vigtigt nu, fordi det forklarer jeg lige om lidt, at de her vanddråber organiserer, hvem gør hvad, hvornår. Tilsvarende så er der på siden, alle kan dele deres projekt på siden. Her er et lille udsnit af de projekter, som allerede er der, selvom siden egentlig først blev klar for 4 dage siden. Og der er rigtig mange idéer, som florerer i et felt. Bare på 639 mennesker er der virkelig mange idéer, der florerer, og de bliver delt her på platformen, og for at vi kan have et overblik over dem, for at vi kan finde ud af, hvad er det, vi skal fokusere på, så har vi nogle, I kan se, der står, jeg ved ikke, om I kan læse det, der står frø øverst, og så står der spire på den anden der. Så alle projekter har fire status, og jeg har sådan et diagram her, som forklarer det. Her har vi medlemmerne nederst,
Og så har vi så 4 typer af projekter. Der er frø, der er en spire, og så er der plante og træ. Og et frø, det kan man sammenligne med en skrivebordsidé, altså til et eller andet, som man måske vil, man er ikke helt sikker, men man kan mærke, der rører sig på sig et eller andet. En spire er, hvor man har taget beslutning om, jo, den her, det er ikke bare en skrivebordsidé mere, nu vil vi det her, ikke? Og i første omgang er det så lidt større projekter, men det kan også være mindre ting, som vi skal se senere. Og så har vi så i New Social Movement, hvornår er et projekt et vigtigt projekt. Og der har vi så sagt, 100 mennesker, der bakker op om et projekt og sætter deres stemmer på det, det er vigtigt nok til, at vi vil give det ressourcer. Og sige, det her det er noget, vi skal. Så det er sådan en filtreringsproces, kan man sige. Og en mekanisme i det er, jamen hvert medlem giver et lille beløb hver måned, 108 kroner til den her forening. Så alle de penge, det er mange penge, når det er 639 medlemmer, og nogle af dem giver det lidt mere end 100 kroner. Så de penge bliver samlet i foreningen i en cigarkasse, og de skal så fordeles ud senere. Og måden, de bliver fordelt ud på, afgøres ved de her point, hvert medlem får. Vi kalder dem vanddråber, det er jo det, vi så før. Og de vanddråber bliver så fordelt ud til hver medlem. Man kan også illustrere det her. Jamen, det man giver til New Social Movement, det er noget som fællesskabet synes har værdi. Kroner i det her tilfælde. Det kunne også være bitcoins. Det kunne være det er et eller andet, som fællesskabet synes. Det her det er en ressource, som vi er enige om er værdifuld. Og så går der vanddråber ud den anden vej, og det er så de vanddråber, som bliver sat på tingene her. Altså, og her illustrationen, den store vanddråbe skal være lige så stor som de der 5 små vanddråber. Altså. Fordi alle vanddråberne, enten så er de hos medlemmerne, eller også så er de ude på et af projekterne. Og så er der 10% af vanddråberne, som fordamper, fordi det er en organisk økonomi. Og så ud fra, hvor mange kroner, i det her tilfælde, hvor mange ressourcer skal vi give projektet, jamen det er selvfølgelig ud fra, hvor mange stemmer der er. Så stemmerne afgør præcis, hvor mange kroner projektet skal. Og så er der de her spirer og frø, der den person, som har en skrivebordsidé, han præsenterer på platformen, hun giver også 54 kroner per måned for at præsentere sin idé. Og de 54 kroner per måned, jamen, de bliver ikke udbetalt til det projekt. De bliver udbetalt til et projekt, som fællesskabet synes er vigtigt. Og det samme med den spire, som det her det er noget, vi vil, og så finder man ud af nu, at tiden er ikke helt moden til det her projekt. Det samme er måske kun 90 medlemmer, og så taber det momentum, kan man sige. Så der er også kontingentkroner sat på det. De penge ligger jo op i foreningen, og de bliver fordelt ud til de projekter, som vi synes er vigtige. Og det giver sådan en synergieffekt, det vil sige, at man hjælper hinanden, kan man sige. Og et af det projekt, Tanja fortæller om lige om lidt, det er så Tinkvi, og det er så et projekt i fællesskabet. Man kan sige, det har status 3. Så det 3, I kan se der, det kunne vi sige, det er Tinkvi, det her spirituelle fitnesscenter. Og strukturen, det er så et fællesskab inden i fællesskabet, så det er præcis den samme platform, der bliver brugt af Tinkvi. I Tinkvi, der giver alle medlemmer af Tinkvi, det er så et lidt mindre gruppe end i New Social Movement, de giver noget, de synes har værdi til Tinkvi, og det her, det er så vanddråber, de giver. Hvilken værdi har vanddråber? Jamen, de bestemmer, hvor kronerne går hen i New Social Movement, så de er meget værdifulde. Og et basismedlemskab koster 100 vanddråber, og et komplet medlemskab koster 200 vanddråber. Og så tilsvarende ligesom et andet, så skal vi finde ud af, hvordan skal Tinkvis ressourcer fordeles. Tinkvis ressourcer, vi har behandlerrum, og vi har workshops, og vi har forskellige aktiviteter, man kan deltage i. Og hvordan skal de så
fordeles. Altså et træ her, skal jeg sige, et træ, det er et realiseret projekt, og det er en ongoing aktivitet. En plante, det er en engangsaktivitet. Så en plante kunne for eksempel være, skal vi ikke lave potluck dinner næste fredag? Sådan en engangsaktivitet. En ongoing, et træ i Tenkvi, det er en fast aktivitet, altså yoga hver onsdag kl. 12:30 for eksempel. Og så tilsvarende kan man så idéer til andre aktiviteter. Skal vi ikke have tango? Skal vi ikke have spontanitet og leg for voksne? Og alle mulige forskellige ting. Og nogle af dem får opbakning, og det bliver så får så kalenderplads og andre ressourcer. Og når jeg logger ind på min, som bruger, så viser platformen, hvad er min beholdning af de forskellige enheder. Jeg er interesseret i, hvor mange blogger jeg har, fordi det viser, hvor meget adgang har jeg til Tenkvis ressourcer. Jeg er også interesseret i, hvor mange vanddråber jeg har, fordi det viser, hvor meget adgang har jeg til de der spændende iværksætterprojekter, som er derude, og jeg kan måske selv starte nogle iværksætterprojekter også. Og så er der en månedlig tilførsel, og de her forskellige lokale valutaer har alle sammen en negativ rente. Så det vil sige, at de lige nu er den 10%. Det er kærtilgang for projektet, der sådan beslutter, hvor mange skal forsvinde hver måned. Og det betyder i praksis, at i modsætning til det eksisterende system, så er der en fast mængde valutaenheder, som kører rundt i systemet. Lidt ligesom bitcoins. Der er en fast mængde bitcoins, der kan produceres. Tilsvarende her er der en fast mængde valutaenheder, som kører rundt, og den stiger, når der kommer et nyt medlem, og den falder, når der er et medlem, der forsvinder. Og det system er anderledes end det, vi har nu. Fordi det, vi har nu, der er Ole, der er yderst til højre, han får, jeg ved knap nok, hvor meget det er nu, men det er i hvert fald, han får næsten alle pengene i verden. Og så er der rigtig mange, som må klare sig virkelig fra hånden til munden. Så det er ikke en god idé. Det er ikke en god måde at fordele ressourcerne på. Tilsvarende så er det en dum idé at smide mad ud. Det er en dum idé, selvom det kan betale sig markedsøkonomisk at brænde en lagerhal med mad af eller smide det ud, fordi det vil dumpe priserne, hvis det kommer på markedet. Så synes vi, det er dumt at smide det mad ud, fordi der er nogen, der er sultne. Så her, vores forslag er, at vi fordeler ressourcerne, og alle, at der er ikke en centralt sted, at de her bytteenheder bliver produceret, den lokale valuta bliver produceret af borgeren selv. Og det er der et globalt behov for det her, fordi lige nu er det kontrolbaseret system gået, altså det kører ligesom i sit eget spor, og der er brug for en fod i jorden, kan man sige, ikke? Som for at få balance i det, hvor det tillidsbaserede system får fat, og det er først nu, vi kan gøre det, fordi vi har redskaber til dem. Vi havde ikke internettet det har været der tid, men internettet er ret nyt. De her redskaber, softwareredskaber, som vi har nu, er også ret nye, så det er nu, vi kan lave det der. Så hvordan spreder vi det globalt? Der er en måde er at kigge på det her center, som vi hører mere om det om lidt, Tenkvi. Det har 627 medlemmer, og det får 73.000 vanddråber hver måned. Indtægten fra de der 627 medlemmer, det er cirka 80.000 kroner per måned, fordi Tenkvi, det er jo et vigtigt projekt i New Circle Movement, så det kan selvfølgelig veksle vanddråberne til kroner. Og lige nu, sidste år afledte vi regnskab andet, og grund til, det er vigtigt at snakke om regnskab nu, det er fordi verden derude fungerer på markedsøkonomiens præmisser. Så hvis vi skal lave et global impact, så skal vi spille med på det her kontrolbaserede system. Sidste år var der et overskud i Tenkvi på 35.000 kroner. Ikke et voldsomt stort overskud, men det er ret godt gået. Andet regnskabsår er en iværksættervirksomhed. Og når den her platform kommer i gang, så er der en synergieffekt fra de andre
projekter, som kommer i gang, som gør, at Tænkvi faktisk har et overskud hver måned på omkring 80.000 kroner. Og det vi siger, det er en succesfuld virksomhed på markedsøkonomiens præmisser. Hvis det fungerer i en storby, så gør det sandsynligvis også i andre storbyer. Og det koncept, det gives videre frit til andre, som vil lave det i andre byer. Og vi er blevet kontaktet allerede nu af 4, der ønsker at lave det i Aarhus. 2 af dem har valgt at lave et lidt andet type projekt, men der er 2 af dem, de har nu en spire på platformen Tænkvi Aarhus. Så hvorfor vokser New Circle Movement? Det er fordi andre byer ønsker Tænkvi-centre. Det finder vi ud af, hvor mange der vil det. Og man har også, hvis man har en god idé, som man ønsker at præsentere via platformen, så koster det 54 kroner per måned. Så har du en hjemmeside til din idé, og du kan skaffe ressourcer til din idé. Og de redskaber, vi har afprøvet de sidste 3 år i Tænkvi med booking af ressourcer og events osv., det får man med i købet. En anden grund til, at New Circle Movement vokser, er, at man har lyst til at være med i et af de her spændende projekter der, og I kan jo selv gå ind og kigge, når I kommer hjem på newcirclemovement.org og gøre for nogen, der er. Og endelig så kunne det være, at man tænker, hey, man kan se, her der er faktisk noget nyt i gang, og der er en mulighed for at lave en balancering af det her hjul, der er løbet lidt løbsk derude. Ja, så giver jeg ordet til Tanja, som vil fortælle om sin kvinde. I har siddet rigtig længe, og I har lyttet rigtig længe, så tag lige og stræk hånden en gang. Og så må I rigtig gerne komme med ud på en tidsrejse. Jeg vil invitere ud på en tidsrejse, hvor vi skal tilbage til sommeren 2014. Og hvis det hjælper jer at være med i sommeren 2014 ved at lukke øjnene, så er I velkommen til at lukke øjnene. Og ellers så kan I fokusere opmærksomheden indad, mens jeg fortæller jer fortællingen om Tænkvi. Så forestil dig nu, at du er i Sverige. Det er starten af august 2014, og du er med på en festival, der hedder Playful Heart Festival. På den her festival, der går der en mand rundt med 2 af 4 ark, hvor han har skriblet nogle noter ned, som er det, man vel godt kan kalde en vision. En vision om at skabe et sted på Nørrebro i København, midt i hjertet af København. Skabe et sted, som man måske kunne kalde noget af et spirituelt fitnesscenter. Den her mand, han gik rundt, og så mødte han rigtig mange mennesker på den her festival, og alle dem, der ville lytte til ham, der fortalte han om den her vision. På et tidspunkt, så møder den her mand også en kvinde, som synes, wow, det lyder virkelig spændende. Og hun havde på det tidspunkt lige sat en del af sin virksomhed på pause, fordi hun havde brug for noget tid til at udvikle nogle koncepter i sin virksomhed. Og det skulle hun så ikke. Hun skulle være med til at starte et spirituelt fitnesscenter midt i hjertet af Nørrebro. Og nu må I gerne, hvis I har lukket øjnene, må I gerne åbne øjnene igen og vende tilbage til salen her og nyde af jer her i november måned 2017, lidt under 3,5 år senere. Manden, der gik rundt med visionen, er Johan, og kvinden, som satte sine projekter på pause, er mig. Og vi var, til at starte med, var vi 5 i gruppen, som gerne ville starte det her spirituelle fitnesscenter. Vi holdt en række møder, og hvor at vi snakkede om, hvordan skulle vi gøre det her. Nogle af de ting, vi snakkede om, var, skal vi ud og undersøge markedet, og skal vi ud og undersøge, hvad konkurrenterne gør, og vi skal lave nogle undersøgelser af alt muligt andet. Og vi var så 2, Johan og jeg, som sagde, nej, det skal vi ikke, nu skal vi bare gå i gang. Og det gjorde vi. Så der gik vi i gang, og i løbet af 21 dage, der fik vi samlet 84 investorer, som tilsammen rejste 275.000 kroner. Det er altså på 21 dage, det lykkedes at samle de her 84 mennesker. Og så gik det 3 måneder.
eller faktisk lige 2 måneder, og så havde vi det, vi i dag kender som Tænkby, et spirituelt fitnesscenter. I første omgang, så havde vi kigget på nogle lokaler. Johan havde kigget på nogle lokaler på Nørrebrogade, som stod tomme, og som kaldte på at få lavet det her spirituelle fitnesscenter. Og det var de lokaler, vi havde forbindelse til, da vi havde samlet investorgruppen. På selv samme dag, som vi skulle have første investormøde, så ringer udlejer på det her lokale på Nørrebrogade til os og siger, vi har ikke lyst til at lege det ud til jer, fordi I skal lave meditation og yoga, og der bliver sikkert en hel masse rand op og ned ad trapperne, det er vi slet ikke interesseret i. Okay, godt. Kan vi få lov til at holde vores første investormøde i jeres lokaler i eftermiddag alligevel? Ja, det kan I godt. Og så møder vi op i en sal med, jeg tror der var en 25-30 investorer, der var mødt op. Og vi starter ud med at sige, at vi har en god nyhed, og vi har en dårlig nyhed. Og den gode nyhed, det er, at vi har samlet 84 mennesker, og vi er nået over minimumsgrænsen. Vi havde sat en minimumsgrænse på en 40 million, vi gerne ville nå at indsamle, så vi kunne realisere projektet. Så det er en god nyhed. Den dårlige nyhed, det er, at de her lokaler, vi troede, vi skulle være i og bo i, dem skal vi så ikke være i alligevel. Og så var der jo lidt panik i kredsen, i cirklen, og folk begyndte at spørge, hvad har I så tænkt der, hvor skal vi så være henne, og vi kunne ikke svare på noget af det. Og så sidder der en skøn dame der i rødt og med et hat på hovedet, som er et af vores medlemmer og også en af vores investorer. Og hun faciliterede så sørme ud af det blå en proces, hvor vi forbandt os til den kollektive intelligens. Og i løbet af 4 dage, så havde vi så vores lokaler på Spyttegade, hvor vi så ligger i dag. Vi startede, for vi skulle jo i gang. Der var jo en masse mennesker, der gerne ville være med i det her, og der var klar til at gå ned og træne deres spiritualitet og deres krop og deres hjerte. Så vi skulle i gang. Så vi kunne ikke vente på, at lokalerne var blevet sat i stand. De ville først være klar i midten af november 2014. Så vi fik nogle lånelokaler i lokalet ved siden af, som i dag er en café. Så der boede vi i 3 uger. Uden stort set andet, end vi lige havde købt et par poser med toiletpapir sat på toilettet. Og så et par yogamotter, der var nogen, der kom slæbende med. Ellers et tomt lokale. Og det er meget sigende, det her med, at nogen så lige slæbte nogle yogamotter med, nogen lige slæbte nogle bøger med, nogen lige kom med nogle stole, nogen lige fandt noget, som man kunne bruge nede i centret. Der er meget få ting, vi selv har betalt for i centret. Noget af det, vi har betalt for, det er malerierne, som vi hænger på væggene. Det var nogle malerier, som bare ville bo i Tænkby, som er malet af Torben Nødholdt. Tore Nødholdt hedder han i dag. Og det er det eneste, vi har betalt for, ellers så er alt andet kommet via donation. Så, hvad er det nu for noget, det her Tænkby noget? Noget af det, det fortæller om mig, og noget af det, som vi har snakket en del om, det er det her med, at den tid, hvor vi tror, at vi skal gøre alting alene, den er slut. Det er ikke meningen, at vi skal bære rundt på projekter alene og knokle derudad for at få manifesteret vores projekt helt alene. Det er faktisk meningen, at vi skal finde de mennesker, som vil være med til at løfte og bære vores projekter frem. Og det er noget af det, New Circle Movement-platformen kan gøre. Og det er noget af det, som Tænkby helt reelt viste, det faktisk var muligt. 84 investorer samlede sig i en kreds for at få det her til at ske. Og 629 mennesker kommer, eller sætter vanddråber ind i Tænkby hver eneste måned, for at det her center kan løbe rundt. Uden bidrag eller uden offentlig tilskud, det har en økonomi, der er i balance af sig selv. Så time of the lonely wolf is over, venner. I skal ud og finde jeres tribes, eller jeres fællesskaber, eller hvad I kalder det, så I kan få manifesteret jeres projekter. Så hvad er det nu, Tænkby kan? Hvad er det egentlig, det kan? Noget af det kan, det er, at man som medlem i Tænkby, så har man fri adgang til morgenmeditation, til drop-in yoga, til forskellige workshops i løbet af dagen. Og så har vi det, som vi kalder open space aftener, mandag til torsdag. Og det er, hvor medlemmerne har mulighed for at dele lige præcis det, de brænder for, og det, som de gerne vil ud med. Der lukker de sagen fuldstændig gratis, og kan dele deres hjertebarn med måske lidt nervøsitet i systemet, når de skal dele det her for første gang til nogle mennesker, der møder op. Og der er altid mennesker, der møder op til vores events. Det kan være det 1 menneske, eller 2 mennesker, eller 10 mennesker, eller 50 mennesker, men der er altid folk, der er interesseret i at høre med om det.
Og så har vi 2 behandlerrum også, som også er med i prisen, og vi har også en stor lounge og et bibliotek, som også er skabt ved hjælp af donationer og folk, der kommer med en bog og låner en bog og kommer med en anden bog. Så det er et fantastisk sted, synes vi, at vi har fået skabt, og for os er det et konkret eksempel på, at det her vi faktisk godt kan lade sig gøre. Med til historien hører også, at Tingui egentlig var manifesteret, før vi vidste, der var noget, der hed New Circle Movement. New Circle Movement blev født ud af ideen om Tingui, fordi vi tænkte, det her, det kan noget, det er noget større. Det skal sprede længere ud. Det skal ikke kun være Tingui, der er et projekt her, men det skal kunne rumme mange andre projekter. Nogle af de ting, som vi lever i Tingui, det er spørgsmål om tillid. Vi oplevede det allerede i starten, da vi skulle samle penge ind og kalde vores investorer ind til Tingui. Der var det med noget bæven i systemet, da der var 24 timer til vi skulle lukke for indsamlingen, og vi stadigvæk ikke havde nået minimumsbeløbet, som var 250.000, og Johanna og jeg ringede sammen, og måske vi kan tage et lån i banken, eller vi kan lave et lån, jeg kan lave et lån i min andelslejlighed, eller vi bliver nødt til at skaffe de her penge, og ro i maven, tillid til, at hvis det her projekt, det skal blive til noget, så kommer de mennesker, der skal komme. Og det gjorde de jo så også. Johanna og jeg, vi er samledere, kan vi vel kalde os, i Tingui, så vi foretager ikke nogen vigtige beslutninger, uden at vi har vendt det med hinanden. Fordi det kan være rigtig svært for et menneske at træffe vigtige beslutninger for et stort fællesskab alene, så derfor er det rigtig godt at have en at vende tingene med. Et andet punkt i forhold til tillid, eller et andet eksempel på tillid, kunne være, at vi har ikke nogen reception. Der er ikke et sted, hvor man som medlem kommer og viser, her er mit medlemskab, her er mit kort til det her fitnesscenter. Det har vi ikke. Vi går ud fra, at dem, der kommer, enten betaler medlemskab, eller kommer, fordi de lige har lyst til at prøve en enkelt gratis prøvetime. Og ved I hvad? Det virker faktisk. Det er jo fantastisk. Så har vi det også sådan, at vi har nøgler liggende forskellige steder i byen, sådan som man som workshopholder eller behandler altid har adgang til en nøgle. Så det er ikke nødvendigt, at Johan eller jeg eller en af de andre, der er der ofte, er til stede. Man kan faktisk sagtens selv låse sig. Og det fungerer også. Autenticitet. Det handler om, at vi kan stråle det lys, vi har inde i. Det er egentlig det vigtigste budskab i den her. Det handler om, at vi bliver i stand til at mærke efter, og som Johan sagde i forhold til den sunde robusthed, at mærke, hvad er godt for mig, hvad er ikke godt for mig, at sige til og fra, og kunne sætte den grænse, uden frygt for, hvad der så sker i forhold til det omgivende fællesskab. Så det er en stor del af det, vi træner, både gennem yoga og meditation og mindfulness, forskellige former for workshops, hvor vi får trænet den muskel, der hedder netop robusthed. Noget af det, som jeg gang på gang bliver berørt af i Tingui, det er, at det er i ordets bogstaveligste forstand en magisk legeplads. Der findes masser af centre, der ligner Tingui lidt som udefra, hvor der kommer store foredragsholdere fra udlandet for at dele ud af deres visdom. Og det er rigtig fint, og det er rigtig godt, og det er også vigtigt. I Tingui er det ikke sådan. I Tingui er det sådan, at det er medlemmerne selv, der har mulighed for at dele ud af de gaver, som de tænker kan bidrage til fællesskabet. Så der har man en mulighed for, uden at det koster depositum eller leje af workshop-salen, der har man mulighed for at bruge salen, og man har så også mulighed for at få nogle deltagere med, som kan støtte en og give en noget tilbagemelding på det, man nu har delt. Og det er rigtig tit, vi møder nogen nede i centret, som siger, jeg kunne vildt godt tænke mig, nu går jeg på den her, det kan være en yoga-uddannelse. Jeg kunne vildt godt tænke mig at sådan holde bare sådan en lille undervisning i det der yoga noget. Det skal nok ikke være nu. Og så plejer vi at sige, det kan da godt være, at det skal være nu. Har du set, hvornår salen er ledig? Og hvornår kunne du tænke dig at lave det? Og hvad skal der til for, at du kan det her? Så på den måde bliver Tingui en fantastisk magisk legeplads, hvor alting kan lade sig gøre.
For tiden er der også meget snak om co-creation eller samskabelse, og det er også noget af det, der er virkelig stærkt i Tingle. Senest, hvor vi fejrede vores 3-års fødselsdag i 14. november, der havde vi sådan forud for det, havde vi booket salen, eller en af os havde booket salen. Og så lige pludselig, så var der nogen, som lige kontaktede, det var mig, der havde booket salen, og jeg tænkte, jeg orker ikke at stå på det her og planlægge alting og lave programmer og alt muligt andet, men jeg orker lige at booke salen. Og så er der nogen, der henvender sig til mig og siger, jeg kunne vildt godt tænke mig at byde ind med det her. Og jeg kunne vildt godt tænke mig at byde ind med det her. Og må jeg få lov til at lave energetisk spejling, som Elisabeth så fint skrev og spurgte om. Og selvfølgelig. Og så sker der det allermest magiske i co-creation. På selve aftenen, hvor Elisabeth laver en energetisk spejling af Tingles energi, så er Rune til stede også. Han er ikke her i salen i dag, men Rune er til stede også. Og så finder de ud af, at Rune så kan lægge musik til den her energetiske spejling. Det var ikke noget, vi vidste inden. Så der er også en stor del af tillid til, at der folder sig noget ud. Det er faktisk muligt at gøre. Midt i hjertet af Nørrebro. Er det ikke fantastisk? Ja. Nå. Hvis nu, at nogle af jer synes, det lyder virkelig spændende med de her Tinglecenter, så ligger der på de fleste af stolene, ligger der sådan nogle små visitkort her. Jeg tror også, der ligger et par på vej ud, når I går lidt senere, klokken 7, så ligger der nogle af de her visitkort, og det kan du tage ned i Tingway, og så kan du få en gratis adgang til en af de ting, der foregår mandag til fredag eftermiddag. Så afleverer du bare det her kort, og siger, du kunne godt lige tænke på det her. Der står også hjemmesiden, så der kan du få flere oplysninger, eller skrive til en af os, eller hænge fat i en af os her bagefter. Ja. Nu vil vi gerne invitere til, at nu har I nemlig hørt på os i et stykke tid. Så inden at vi går til pause, så kunne vi godt tænke os, at vi lige rejser jer op, lige om lidt, og finder sammen med en, du ikke kender. Så find sammen med en, du ikke kender, og lige del med hinanden 5 minutter. Hvad fanger dig i det her? Hvad synes du er særligt spændende? Hvad blev du optaget af? Så brug 5 minutter på det, og så bare langsomt glider det over i pause. Toiletterne er ude af døren til højre, hvis der er nogen, der skal bruge den. Og så samles vi herinde igen. Klokken 10 minutter over 6. Ja. Tak.